Kunne du tænke dig at lave apps og tjene penge på den? Mangler du tid til at lære, hvordan man laver den? Føler du, at programmering ikke er noget for dig? Ingen problem. Nu kan du bygge apps uden kodning. Jeg vil præsentere dig løsningen, som vil hjælpe dig med at komme i mål. Byg din app er en platform til udvikling af apps uden noget som helst kodning. Og fuldstændig gratis. Du har kun brug for en god idé, en developer-konto hos Google Play, en AdMob-konto og byg din app. Nu spørger du nok, hvorfor er det gratis? Meget simpelt. Vi tjener 20% af de reklamer, som bliver vist på din app, og du beholder den resterende 80%. Så, som du kan se, du har intet at tabe og meget at vinde. Hvis du er en virksomhed, kan du anvende platformen som reklamering ved at lave apps, som er relateret til din sektor. Hvis du underviser, kan du anvende platformen til at lave undervisningsapps og dele den med dine elever. Hvis du er en privatperson, kan du lave apps, som er relateret til dine hobbyer og dele dem med dine venner. Mulighederne er næsten uendelige. Vent ikke længere og tilmeld dig i dag.